Det her er mig, der klatrer 35 meter op af en jernstolpe ved hjælp af dele fra en mikrobølgeovn og et par tøjklemmer, som jeg lavede om til de her magnethandsker. Tøjklemmernes job var at fungere som en slags afbryder, så jeg kunne tænde og slukke for magnetfeltet, og på den måde klatre højere og højere op. Det fik mig så til at tænke, fordi hvis man nu kan lave en afbryder ud af tøjklemmerne, hvad vil man så ikke ellers kunne lave? Og det var så der, jeg fik ideen. Man ville sagtens kunne lave katapulter ud af tøjklemmerne. Og nu når vi er i gang, hvorfor så ikke tage rundt på skoler, snakke om innovation, gå på mod og bygge katapulterne sammen med eleverne og se, hvem der kan lave den, der skyder længst. Og hvis det nu også kunne lade sig gøre, hvorfor så ikke lave en kort video om det og sige, at hvis du kunne tænke dig, at jeg kom ud på din skole og byggede sådan nogle katapulter sammen med jer, så kan du få din lærer til at tjekke den her hjemmeside ud ved at skrive det her eller ved at klikke på linket i bio. Og hvis det får deres interesse, så kan det altså være, at jeg kommer ud på din skole og bygger sammen med jer.